Vi står heroppe ved julemandshuset, og vi står her med to af de tre, der udstiller lige nu. Den ene er taget på ferie, men kan I fortælle lidt om, hvad er det, I udstiller med nu? Altså, jeg hedder jo Birte Petersen, og jeg udstiller grafik og maleri. Og jeg har arbejdet i mange år med maleriet, men med grafikken, der startede jeg først i 2009. Da jeg sådan holdt op med at arbejde, så havde jeg tid til sådan at fordybe mig lidt mere i det, fordi det var en helt ny teknik for mig, og det kræver mange kurser og meget undervisning af dygtige læger, før man selv er i stand til sådan rigtigt at lave noget. Så ja. Der vil sige, at der har været en lang læreproces, inden du sådan begyndte at udstille med det, kan man sige. Ja, altså det kan man godt sige. Jeg havde jo nogle år der, inden jeg sådan rigtig kom i gang med at udstille. Ja. Hvad er I... Jeg ved, du maler jo. Og er det malerier, du udstiller? Det er det nemlig. Og jeg har så valgt et tema for her 2015, hvor jeg har... Mange siger, jamen det er jo slet ikke det, du plejer at lave. Og nej, det er det ikke. Jeg har valgt at lave noget, jeg kalder de mange billeder i billedet, hvor jeg har forsøgt ligesom at lave historier ind i billederne. Så når man ser billedet, så skulle man gerne få en idé til en historie? Nemlig, altså man skal få nogle associationer til og lyst til at gå ind i billedet og danne sin egen historie. Men ideen her med julemandshuset, har det været velbesøgt her over sommeren, eller i starten af sommeren? Det er i hvert fald vores indtryk, og vi har jo så haft åben her i den uge her, og de første dage var lidt begrænset her onsdag torsdag, om det var vejret eller hvad. Men i går var det fint besøg. Jeg håber også på, at der kommer nogen nu her eller lørdag og søndag. Ja. Altså, hvor folk... Med vejret i dag, så er der også... Nu går folk ture igen. Det er stormet lidt her de sidste par dage. Det må vi sige. Skal vi prøve at gå ind? Jeg ved ikke, om I hver især har lyst til lige at fortælle kort om en af jeres ting. Meget gerne. Det kan vi godt. Vi er gået indenfor, vi står nu foran et af de mange malerier, du har hernede. Kan du fortælle lidt om det? Ja, den her kalder jeg jo, ja man kan jo næsten se det for sig, den kalder jeg Min mund er lukket. Og igen, som jeg sagde tidligere, de der mange billeder i billedet, ved at arbejde på den måde, så får man jo lige pludselig ved... Jeg har hans ansigt, og så ved at ramme det ind med en hvid streg, så får man lige pludselig en figur her også. Og man får lige pludselig en figur her, der så virker som en, der nærmest råber ham lige ind i øret. Og det samme sker faktisk op i venstre hjørne, hvor der kommer andre figurer frem. Men det er ikke ensbetydende, men om folk lige ser den, at de opdager det. Nej. Og så har jeg faktisk opnået meget af det, jeg vil med mine billeder. Nemlig, at man skal aldrig blive færdig. Man skal lige pludselig kunne opdage noget nyt. Og jeg kan jo se i lige det her billede der, de der hvide streger. Nu har du sagt det, og så ligger man ekstra meget mærke til det, ikke? Ja. Men de ligger jo mange steder, ikke? Og jeg er sikker på, at man kan få mange... sjove ting ud af det. Altså. Mm. Så, men er det så typisk for den måde, du begyndte at lave billeder nu? Altså i hvert fald her, jeg var på et kursus her lige først på året, hvor jeg lærte at arbejde på den måde, og jeg blev egentlig så fascineret af det. Og ja, jeg ved ikke, om vi kan prøve at gå herover og se, om vi kan... Det samme sker jo egentlig på de mindre, jeg har hængende her, hvor man lige i øjeblikket ser en dame, der måske er på vej til fest, ikke? Og så kommer der lige pludselig et ansigt frem, og det er måske ikke noget, jeg lige har haft i tanken, inden jeg begyndte at male, men det vokser frem, også med min fantasi. Så mens du maler, så kommer der nye detaljer, ikke? Flere og flere historier på. Ja. Det er jo... Eller denne hernede, hvor jeg tænkte nu her med det her populære bridgewalking, hvor jeg så tænkte, ja,
dengang det Lillebæltsbroen blev bygget, der var der nok ikke nogen, der tænkte på, at der skulle gå turister derop på et tidspunkt. Det gjorde de nok ikke, nej. Og igen, lave det sådan meget enkelt, men jeg tror der ikke, der er så mange, der er i tvivl om, at det er Lillebæltsbroen. Nej, og også de folk, der træder rundt. Så på den måde, så kommer historierne. Du skal have tak, fordi du alligevel sludrede lidt med os. Ja. Så jeg har det jo sådan, at når jeg arbejder og skal lave nogle grafiske tryk, så har jeg det altid sådan, at jeg gerne vil arbejde i temaer. Og det så jeg sådan ligesom laver en serie inden for det område, jeg arbejder med. Her har jeg lavet noget med balletdansere, hvor jeg sådan ligesom har taget udgangspunkt i et fotografi af en balletdanser, som jeg så har lavet om på, ændret lidt på selve skikkelsen, så den er blevet lidt anderledes end bare lige den skikkelse, som jeg startede med. Og så de her billeder her, det er tryk, der er lavet af en fire omgange, mener jeg det er. Der er mange forskellige teknikker med i de her billeder her. Der er selve det her, figuren er skåret ud i pap, og så er den malet over med noget lak, så den bliver fast og hård i overfladen, så man kan smøre farve på. Så er der herinde bagved, der har jeg lagt nogle blomster på. Der er sådan ligesom noget blomster aftryk, kan man sige. Og der har jeg simpelthen lagt nogle blomsterblade på i den første trykproces. Og så er der noget, der hedder zeolito. Det er de der sådan lidt tynde streger, vi kan se her på. Det er en form for, det er en fotokopi af nogle grene. Og så har jeg, så får man det, så smører man, hvad hedder det, gummi arabicum på, og så duber man farve på, og så lægger man det der tryk på papiret og kører det igennem trykpressen, og så får man så det her aftryk på billedet. Og så har jeg så nogle forskellige farver, der er lagt på sådan hen ad vejen, sådan i baggrunden med her med noget lilla og lidt lyserødt og noget herover noget grønligt og blåligt, der sådan går ind over hinanden, hvor jeg så sådan ligesom ligger mange altså lag på lag og prøver at dække noget af og tage noget væk og så videre. Så det er sådan en lidt større proces, inden man når igennem hele billedet. Jeg skulle til at sige, det lyder ikke som om det tager 10 minutter i hvert fald. Nej, det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Det er sådan noget, der godt kan tage. Det kan godt tage sådan et par timer, inden man er færdig, fordi så indimellem så skal det lige lægges i det skal jo lægges i blød, så vandet eller så papiret er fugtigt, når man bruger det. Og så indimellem så kan det være, mens jeg står og arbejder og gør klar, at papiret bliver for tørt, så skal det lægges i vand igen. Og det kan man sagtens gøre uden at der sker noget ved det. Ja. Ja. Men her der får du så også vist, at du, hvad kan man sige, behersker flere forskellige måder at gøre det på. Ja. Så der er både højtryk og det, der hedder kolografi, det er figurerne, jeg har tryk på med det der pap, og der er det der zeolito, og så er der sådan en almindelig plantryk også, kan man sige. Ja. Vil du sige, at det er lidt typisk for det, du arbejder med lige nu, kan man sige? Ja, dels det, men jeg har så også arbejdet også for øjeblikket meget med sort-hvid, simpelthen. Ja, hvor jeg har ikke dem, jeg har ikke de billeder med. Jo, jeg har nogle hængende derinde, men det er ikke lige dem. Det er ikke dem, jeg har med her. Jeg sådan har arbejdet med på det sidste. Dem har jeg på udstilling nede i Assens. Så det er sådan noget, det er litografier. Ja. Så du skifter også lidt sådan, imellem forskellige måder at gøre det på? Ja, det gør jeg. Fordi sådan for at lære også nogle nye teknikker, så bliver det nogle gange, så skifter man lidt i også i farveholdning og sådan noget. Ja. Jo, men vi er jo også inspireret af at prøve lidt nye ting, helt sikkert. Du skal have tak, fordi du lige vil snakke med os. Ja, velbekomme.